Milic i målet. Pep Biel med sit venstre ben. Stille og roligt tilløb. Og sikker scoring nærmest midt i målet. 1-0 FC København på en kontroversiel situation. To strafspark i kampen mod Esbjerg. Minutter, hvad der måtte være tilbage. Alt inklusiv. Glimrende lavet Darami. Pep Biel, og så står det 2-0. Du taler om det her med Darami allerede, da vi kom tilbage. Han trækker spillet til sig og får lagt den. Simpel aflevering. 6 meter yderligere ud i banen, og så en koncentreret afslutning af Spanien også. Åh, det er de rigtig smart. Biel, så sparker, og han scorer til 3-1 til FC København. Pep Biel også på tavlen, altså i den her kamp. Seca og Pep Biel med. Der kommer Pep Biel, og så kan han afgøre det. Pep Biel, og så 3-0 til FC København. Han har ikke haft nogen særlig god kamp, Pep Biel, men her scorer han, og det er det vigtigt. 3-0, så er det helt naturligvis lukket med få sekunder igen. Og det er godt sat op af Seca. Han holder bolden tilstrækkeligt længe til at... Kommer ind på kroppen med ham, Oviedo. Oviedo skal godt tilbage her, og så er en stor mulighed der. Pep Biel, der sætter den op i hjørnet. Det er god teknik. Den hopper en lille smule, og han bevarer balancen. Lægger kroppen lidt halvt ned, og så sparker han den op. Modsat, uden chance for Peter Vindahl. 1-0 til FC København. Ja, for han har bare en chance, som er større end den her i den her fodboldkamp. God position og en fantastisk teknik. Kaufmann. Godt lavet det der, Pep Biel. Det overblik af ypperste klasse, han lige viser her. Så han har altså scoret to kampe i træk, og vel at mærke to flotte mål. Selvfølgelig ikke helt på højde med det, han lavede for en uge siden. Men det er deroppe af, fordi det viser, at han lige præcis ved, hvad han vil der. Ej, men altså, vi har da fået et mål til årets mål, også i vores onside-kåring i aften, mand. Hvilket han gør. Den sidder godt. Udligning FC i København. Indskiftet Pep Biel. Biel ind til Falk. Godt lavet af FC København. Det er godt angreb. Rasmus Falk er tæt på at gøre til 4-2, men den kommer her. Og det er Pep Biel, der bringer FC København foran med 2. Han starter det selv. Pep Biel ud fra kant. Vinderslev. Stor mulighed. Vind. Han forsøger at lægge den, og så kommer der så en retur, som er nem for Pep Biel at sparke ind. Stor hovedstødsmulighed for et øjeblik siden. Her gør han det med sit 6. mål. Seneste 5 kampe. Til 1-0 til FC København. Thank you.
falder ned, og så sætter han ellers en god bold i dybden. Lige af, det er Pep Biel. Øj, hvor er det flot! Og de boldrer sig offensivt, FC København spiller det. Og Pep Biel virker ustoppelig. Og det samme kan man bare sige om FC København. Halvvejs i første halvleg og en meget komfort... mulighed her til Pep Biel med højbenet og udligner. Selvfølgelig skal det være Pep Biel, der gør det for FC København. En af sæsonens helt store spillere, ja, hvem i Superligaen. Pep Biel og udligner til 1. Også har lavet et par mål i opstarten. Den slår sig på OB-muren og lidt heldig. Sejler den ind bagved Hans Christian Bernat. Og så får FCK gjort det eneste, der er bedre end at score i sine gode perioder. De får nemlig score i en dårlig. Ja, det må man sige, de gjorde. Han styrer butikken lige nu. Det er godt. Rasmus Falk, masser af plads har han. Ikke nogen, der støder på ham. Ja, det er godt indlægte der mod Klarsson. Klarsson kan komme tilbage og få viklet den der til en afslutning, og den ligger. Og så ind i målen er der nu. Det er Pep Biel, som putter den ind for FC København. Du var inde på det. Det er simpelthen Rasmus Falk, der styrer løgene hos FC København. Han får det ikke dæmpet. Brøndby er det et problem for Niels Frederiksen og Company. Klarsson tøver, har alligevel overblikket, serveret for Pep Biel og 1-0 til FC København. Det er hans 9. mål i sæsonen. Men det første studie må være falsk aflevering. Han har masser af tid på bolden. Ja, Mukayo, det er smart spillet af Nicolai Jørgensen, og det er en god mulighed det her til FC København. Afslutning, lige krydset! Pep Biel bliver matchvinder for FC København, man of the match. Har vi her, det kan der ikke være tvivl om. Det der, det er kunstmark, og den sidder lige præcis, hvor den skal. 2-0 til løverne, og dermed så tror jeg, det er game over. Uanset hvad de smider ind på bænken, så ændrer de ikke det her. Brøndby 2-0 her. Det der, det er et vidunderligt mål. Ja, men det er et fantastisk mål.
Kevin Dix. Glimrende bold ind for Dix. Hurtig reducering fra FC København. Det her indlæg, det er fuldstændig perfekt. Og veltegnet løb af kampen. Kevin Dix. Harald Sand, og det er en god redning af Mads Hermansen i første omgang, men Pepe får fuldt godt op og forhældet den ind bagved den unge Brøndby-keeper. Og hvor er det en fantastisk flot tænding af Kevin Dix til at starte med at få den her lange aflevering på tværs, som han så retningsbestemmer med sin... Vabro er blevet fremme, og det er 3-1 til FC København. Pepe dukker op derinde, vi sad lige og talte om det før. Det er blevet sagt mange gange før, måske er han ikke rigtig grebet angriber. Jamen ved du hvad, han har altså lige lavet to rigtig gode gammeldage center forward mål. Og Vabro bliver hængende fremme, det lønner sig. Pepe tager klasseren, der kommer Darami til. Hermansen med en skidt redning i første omgang, og så er det et hat-trick af spanske Pep Biel, der igen ligger præcis, hvor han skal i det her tætte opsamlingsrum. 4-1 til de forsvarende mestre. Darami involveret, Klaasen, Pep Biel ikke mindst. Og så må vi også se, at det er en Mads Hermansen, der kun får halvklaret til spark der. Det er ikke noget, vi plejer at se fra ham ret ofte. Nej, det er det ikke. Og bag til, så er det Tjempe, der ikke reagerer hurtigt nok. Pep Biel. Sten Sikkerts. Hårdt sparket. Han vælger den rigtige side, Ibsen, men den er så hårdt sparket, at han simpelthen kan ud til bolden. Og 2-0 til FC København. Ja, det var ikke ønsketænkning for... Alexandersson. Ja, altså det sætter han sikkert ind. Så lige strafbar scoring.